Første advent er kommet, det første lys bliver tændt. Her er en pige, hun fik at vide, at hun skal føde Messias Guds søn. Hendes skræk for, hvad folk nu vil viske, en jomfrufødsel, kan det være sandt? Se den stjerne, der lyser klar. Et lys er tændt. Anden advent er kommet, det andet lys bliver tændt. Og ventetiden til Jesus fødes føles uvirkelig og temmelig lang. 15 år og forlovet med Josef, skal de nu rejse, har kejseren bestemt. Se den stjerne, der lyser klar. 2 lys er tændt. Tredje advent er kommet, det tredje lys bliver tændt. På hovedvejen er mange mennesker, rejser med strømmen mod Bethlehem. Stakkels æsel nu bærer en byrde, al den besværlige stenrige vej. Ser på stjernen, der lyser klar. 3 lys er tændt. Fjerde advent er kommet, det sidste lys bliver tændt. Bethlehems gader er fyldt med mennesker, og ingen steder giver husly til dem. I en stald snart Maria vil føde ham, som engang får betydning for os. Bliver den stjerne, der lyser klar. 4 lys er tændt.